overleve sommeren i sådan en rimelig omfang i hvert fald. Så nu kan vi se, at vi kan overleve den næste times tid, eller lidt over en times tid. Det jo drejer sig om, det er jo den amerikanske krig i Vietnam, som jeg har skrevet en lille bog om. Og hvorfor skriver man så sådan en bog? Altså, den her har været lang tid undervejs. Man kan ligesom dele den i 3 perioder. Den første periode, det svarer til jer. Det var, da jeg gik i 3.G. Omkring Kristi fødsel, altså omkring 1967 var det. Der havde jeg et par oplevelser, som gjorde, at jeg blev ret interesseret i Vietnam. Og det var så noget, der fulgte mig senere. Og det sluttede så der, hvor I skal hen nu, nemlig ved The Vietnam Memorial Wall i the United States, altså i Washington, hvor jeg var i 1997. Det var altså så at sige lige 30 år efter det hele startede. Der var jeg derovre, det var min hustru, hun er ansat i forsvaret. Og mens hun gik i Pentagon, så gik jeg rundt og kiggede på monumenter. Alt det samme, som I skal se, det kan vi slutte med til sidst. Så kan jeg sige, hvorfor noget der er værd at se, hvorfor noget I ikke skal se. Men det korte og det lange, det er, at jeg havnede altså ved den der mur, der blev jeg så siddende hele eftermiddagen, fordi det var ret fascinerende, det der foregik der. Det får I nok ikke lov til. Jeg kan da fortælle lidt om, hvad det var, der foregik. Det er rundet ligesom det hele af. Men det helt afgørende for, hvorfor jeg overhovedet skrev denne her bog, det er denne her. Det her er det, man kalder i historisk term en levning. Det vil sige, det er en original del af Vietnamkrigen. Det er, som I kan se, ser det jo meget pænt ud, at man kan også se, at den stammer fra Asien. I virkeligheden er det bambus, der er lakeret, kunne ved hvor mange 100 gange. Og så har man så lavet et billede ovenpå, som er typisk vietnamesisk. Der er nogen, der også vil sige, at det her det er det samme, man ser i Kina, kinesisk. Men Vietnam og Kina har en del historie fælles, som der også gør redegørende på. Det her det er et foto af en bog. Og hvis man slår op på første side, behandle det varsomt, fordi det er formodentlig det eneste, der findes af den slags i verden stadigvæk. Hvis man slår op på første side, du må godt bladre ind. Hvis man slår op på første side, så er der faktisk en dedikation på vietnamesisk. Det forstår vi jo ikke så meget af, men der er nogle ting, man kan forstå. Man kan se, der er et navn, der hedder Joukowski. Det er min svigerfar. Så er der en dato den 11.11.1956, og så er der et stednavn, Saigon. Og hvis man så bladrer ind i, så vil man se, at der er en hel masse fotografier, og de er ret usædvanlige. Det fotografierne forestiller, det er slaget ved Dien Bien Phu, hvor nordvietnameserne jo slog som den første asiatiske magt, en europæisk magt i nyere tid, udstyret med amerikanske våben, nemlig franskmændene, i den grad. Det billederne viser, det er optakten til slaget, selve slaget og hvad der sker bagefter. Og der er også et navn i den her dedikation. Navnet hedder Phan Long, Nguyen Phan Long. Og den her Nguyen Phan Long, det var en nordvietnamesisk oberst, det var han på i 1956, siden og blev han general. Han var med i general Giap's stab, og der er faktisk et par billeder af ham undervejs, hvor man ser ham blandt andet stå ved et vandfald sammen med general Giap, hvor de planlægger det endelige angreb mod de franske styrker i Dien Bien Phu. Så han var altså med i selve slaget, hvor han var en af de rådgivere, som den her general havde. Det kan I se, så er billederne forsynet med små engelske undertekster. Så det selvfølgelig er, det er propaganda. Det er for at vise, hvordan de her vietnamesere besejrede de her franskmænd. Der er et fantastisk billede til sidst, hvor man ser nordvietnameserne rykke ind i Hanoi i deres pjaltede uniformer og med gummisko på og sådan noget. Og så ser man franskmændene på vej ud i amerikanske uniformer med amerikanske kampvogne. Og det burde, amerikanerne have taget ved lære af, altså at en moderne udrustet her, selvom de har det bedste isenkram i verden, kan ikke stille noget op mod en fjende, som kender terrænet og vil slås til de dør. Så det er den officielle del. Så er der nogle billeder, nogle små billeder, der har sådan nogle ligesom takker rundt omkring. Det er meget typisk for det tyske fotografiapparat, der hedder Leica. Det er, og så vil I se, de forestiller stort set alle sammen en lille mand. Enten er han i badebukser, eller også er han i fin oberst gala-uniform, polsk gala-uniform, når han er til officiel middag. Det er min svigerfar. Og det er altså det, denne her bog, det her fotoalbum, fik min svigerfar af denne her nordvietnamesiske general i
den 11.11.1956 som afskedsgave. Og man kan se en masse af de billeder, de forestiller jo som min svigerfar i forskellige situationer. Og det er taget med hans egen fotografiapparat, et tysk Leica-apparat, et meget fint fotografiapparat, og det, så vidt jeg ved, er det eneste krigsbytte, han tog for tyskerne under 2. verdenskrig. Så han starter altså sin karriere som soldat ved den russiske front i kampen på Østfronten i 1943, hvor han kæmpede mod tyskerne i de 2 år. Og så gjorde han så åbenbart karrieren på det her. Og så havner han i Vietnam i 1955, hvor han så er 1 år. Det er jo unikt billedmateriale. Og så sker der det, jeg var slet ikke klar over, at han havde været der, fordi det er vi andre så snakker om, hvad vi snakker om så mange andre ting. Men så hørte han, at jeg havde haft en masse opgaver, SRP-opgaver eller sådan noget. Forløberen for SRP-opgaver. Tidligere kunne man bare nøjes med at skrive i et fag, og der var der ret mange elever, der skrev i historie. Stort set alle sammen. Og en hel del af dem ville gerne skrive om Vietnam. Og så sad vi og snakkede om det, og så sagde han, jamen han havde jo også været i Vietnam. Så tog han den bog frem, og så fortalte han en helt lørdag aften, fortalte han så, hvad han lavede i Vietnam, og hvorfor han var havnet der. Det vender jeg tilbage til. Det, der var det interessante ved det, det var lørdag aften. Søndag aften får han dårligt, bliver indlagt på Frederiksberg Hospital, og mandagen og dør om onsdag. Så det var sådan ligesom, okay, det jeg skal bruges til et eller andet. Og så, var jeg som sagt derovre og se den der Vietnam-mur, og sad og så på de der personer, der stod der. Og så tænkte jeg, nu skriver jeg altså den bog. Og så skrev jeg bogen. Og det tog altså nogle år. Nu er den jo ikke særlig lang. Og det skyldes, at den ikke skulle være længere. Man har jo det, der hedder en forlægger. Og der sender man så, det er ligesom når man skriver SRP-opgaver, så sender man den til en eller anden, så retter den. Og resultatet bliver jo aldrig helt det, man forestiller sig. Det vil sige, hver gang jeg sendte noget ind, som jeg synes var afsindigt godt, så sagde jeg, det er skide godt det her, Thomas. Men, og det er min lillebror, der var forlægger, men det er ikke simpelthen, så det er skide godt det her, men du skal altså bare lige fjerne 50%. Så i virkeligheden var bogen på 150 sider, men 50% af den blev altså fjernet undervejs. Samtidig noget af det, jeg synes var allerbedst, ikke? Men det synes han ikke altid var lige godt. Så det blev fjernet. Det er det, man på i bogverdenen kalder kill your darlings, ikke? Det er det der, man skal slå det ihjel, som man ikke selv synes. Så det, I sidder med, det er altså resultatet af 3 oplevelser. En, jeg havde i gymnasiet. Den der bog om min svigerfar, og så den der oplevelse over i, Washington i 1997. Og så kom bogen i 2001. Og den første oplevelse, det var i 1967. Er der nogen af jer, der ved, hvordan man så på USA i 1967? Jeg gik på en meget fin gymnasium, der hedder Holbæk Gymnasium. Og det var et decideret borgerligt gymnasium, som tillod sig nogle enkelte vildfarne fra provinsen, altså fra de omliggende kommuner, kom ind og gjorde også. Og der kan man roligt sige, at hvad var holdningen til USA? Det var en stort set i hele Danmark og hele Vesteuropa. Hvordan betragter man i 60'erne USA? Positiv eller negativ? Ja, meget positiv eller lidt positiv. Det var totalt positivt. Ja, i 50'erne lavede man en undersøgelse i den danske befolkning, hvor over 50% ville udvandre til USA, hvis de fik chancen. Man lavede den samme undersøgelse i begyndelsen af 60'erne, hvor stort set 8 ud af 10 unge ville udvandre til USA, hvis de fik chancen. Hvorfor var USA så positivt betragtet på det her tidspunkt? Hvad var det, de havde gjort for os? Sådan og det var lige meget, hvilken aldersgruppe man havde. Alle synes godt om amerikanerne. Det var ikke kun på grund af amerikanske film og fjernsyn og cowboybukser. Hvis amerikanerne ikke havde været der, hvad så? Så vi snakker tysk. Yes. Så havde kejseren vundet i 1. verdenskrig, og Hitler var forskålet, havde man aldrig hørt mere til. Amerikanerne redder os 2 gange, så kommer den kolde krig, og der redder de os igen for at blive overtaget af russerne. Så vi havde virkelig i 60'erne the good guys, amerikanerne, and the bad guys, det var selvfølgelig kommunister. Så,
alle betragter amerikanerne rigtig godt, men der er altså noget, der begynder at blive lidt problematisk. Det er den her krig i Vietnam. Man begynder at se nogle ting på fjernsynet, som ikke ser særlig rare ud. Man ser noget med nogle amerikanske soldater, der går med deres lightere og tænder ild til sådan nogle små stråhylder i et eller andet fjern jungle i et eller andet fjernt land. Og så spørger man sig selv, hvorfor gør de det? Hvad er årsagen til det? Så var jeg så heldig, at jeg gik i... Vi havde en amerikansk udviklingsstudent i min klasse, og hende skrev jeg en hel del med af forskellige årsager, da hun rejste hjem. For meningen var, når jeg havde taget studentereksamen, så skulle jeg gå på college i Californien. Hun boede nemlig i Californien, så skulle jeg bo hos hende, og hun boede i Beverly Hills, så det var jo ikke lige bare det dårligste sted, jeg havde kunne bosætte sig. Det var så planen. Så når hun kom hjem, så kunne jeg godt mærke, at, at tingene var lidt anderledes. Hun boede ved siden af, kender I en, har I hørt om en, der hedder Jane Fonda? Ja. Det var deres nabo, og hende der Jane Fonda, hun havde passet hende som lille barn. Og det var hendes bedste veninde. Og hun var totalt pro-amerikansk og antikommunist, da hun tager afsted. Jackie hed hun, da hun kom til Danmark. Da hun kommer hjem, opdager hun til sin forbløffelse, at denne her søde barnepige jo så er blevet voksne selvfølgelig, og er blevet indet modstander af den amerikanske krig i Vietnam. Så meget, at hun rent faktisk midt under krigen rejser til Hanoi og støtter nordvietnameserne. Hvilket gjorde, at hun blev kaldt for total forræder i USA. Jeg fik ikke lov til at indspille en film i 20 år. Så begyndte hun at lave noget workout, som nogle af jer måske ikke kender. Men hun kunne slet ikke begribe, hvordan det kunne være, at denne her ærkeamerikanske pige, datter af den kendteste skuespiller på det tidspunkt, der hed Henry Fonda, at hun pludselig nærmest var blevet landsforræder og kommunist og var imod den her krig. Hun kunne heller ikke forstå, at nogle af de kammerater, hun havde gået i college med, eller i high school med, at de havde været derovre, ikke ret mange, fordi de var den velhavende del af befolkningen, men der havde været et par stykker derovre. De var kommet hjem, men de ville ikke snakke om det. Men de havde forandret sig dybt. Den ene var på stoffer, det var ret usædvanligt i 60'erne, og den anden var stort set beruset hele tiden. Så hun kunne ikke rigtig få noget ud af det. Men hun tænkte, hvad foregår der egentlig? Og jeg tænkte også, hvad foregår der egentlig? Så sker der det, at en sommerdag, lige før vi skal til studentereksamen i 67, så får vi at vide, at vi alle tredje skal mødes i skolens aula. Det er sådan en rigtig gammel, fin aula. Og normalt kommer man kun derned til morgensangerne og alle rektor havde vigtig meddelelse. Og vi har aldrig nogensinde været udsat for, at det kun var tredje timer, og det ikke var varsel, og at der faktisk blev aflyst 2 timer. Det var fuldstændig. Det skete hverken før eller siden. Endda en tysk time, så det var virkelig lykken for en lille del. Så vi jubler så over i denne her aula, og står på venligspuldet og tænker, hvad sker her nu, ikke? Og så går døren op, og så ind marcherer, jeg vil nok sige, en af de flotteste fyre, jeg nogensinde har set i mit liv. Høj, muskuløs, solbrændt, og alle pigerne, de bare dårligt bare på stedet. Og han marcherer, og han er helt crew-cut. Altså han er helt galt til ligesom det moderne i vores dage. Det var der sgu ikke dengang, da vi var alle sammen langhårede. Så vi tænkte, hvad er han? Hvor kommer han fra? Månen eller sådan et eller andet. Men han kom i hvert fald, og så skrider han op igennem den her aula, som er totalt tavs af, og så den her følger ham med forskellige tanker. Og så stiller han sig op, og så siger han, så præsenterer han sig, og så siger jeg kan ikke huske, hvad han er på det nu, men han siger i hvert fald, at man kan tydeligt mærke, at han taler dansk, men med stærk amerikansk accent. Og så præsenterer han sig, og så siger han, ja, han er dansk-amerikaner, han er born in the USA, men hans mor er dansk, men da han er born in the USA, så er han jo amerikansk statsborger. Men da han voksede op i Danmark, og det er der, hvor han taler dansk, men hans far, som er amerikaner, fik så et godt job i Californien, det er rigtig Californien, så de var så taget tilbage. Og så siger han, så vil han så fortælle, og der hvor han er her, det er, han vil fortælle om sin tid i Vietnam. Bum, siger det så. Det var jo sådan stort set det har vi aldrig hørt om. Vi har kun set de der film. Så står der en rigtig levende mand, som faktisk har været derovre. Og nu kan vi jo godt begynde at regne ud med den frisyr, så har han nok været det amerikanske marineinfanteri, for de havde den frisyr dengang. Det havde han også. Og så sagde han, det han så ville, det var, han ville fortælle, hvordan det egentlig var, og hvad han egentlig havde foretaget. Og så siger han, at han er gået i high school, altså på nogenlunde samme niveau som jeg, han havde det ligesom jeg.
Han var dødtræt af at gå i skole. Så hans forældre, de havde forventet, at han skulle gå på college, altså fortsætte på universitetet og læse jura, ligesom sin far. Men det galt han altså ikke rigtigt. Han ville ud og opleve verden. Og han var dybt præget af en vis amerikansk præsident, I kan næsten gætte, hvem det er. Ask not what your country can do for you, but what you can do for your country. Altså John F. Kennedy. Man skal bare ud og tjene Amerika. Så han droppede college og meldte sig frivilligt til det amerikanske marinekorps som 17-årig. Det kan man nemlig godt. Det er den eneste amerikanske værn, hvor man kan vælge sig frivilligt som 17-årig. Man kommer så først i krig, når man er 18 år. Så han kommer som 17-årig for det der pæne miljø, bliver han så kastet ud i en uddannelse som marineinfanterist. Han sagde, at det var nok det værste, han nogensinde havde været ude for i sit liv. Det var total tortur fra morgen til aften. Hvad de gennemgik til, det var helt ubeskriveligt. Men det, han sagde, det generelle gik ud på at nedbryde deres identitet. Så de blev alle sammen, og de var alle sammen mange år, de blev alle sammen barberet totalt skævt. Så fik de alle sammen den samme uniform på, og så blev de kommanderet ud, og løbe til de styrtede. Og det gjorde de så hver dag. I begyndelsen løb de bare almindeligt, efterhånden fik de oppakning på, og til sidst der løb de med 50 kilo på ryggen. Prøv at forestille jer, hvordan jeg løber op ad en bakke i sydstaterne med 90 graders luftfugtighed og 35 graders varme. Han sagde, at en tredjedel af dem han meldte sig sammen med, de var forsvundet inden den første måned. Nogen var simpelthen, der var ingen der døde, men der var nogen der var lige. Da han går til anden del af sin uddannelse, hvor man så efter at have fjernet hans identitet, så gik det ud på, at man skulle opbygge en ny identitet. Nu skulle han være en dræbermaskine. Og så han sagde, at det lykkedes rimelig godt. Det foregik ved, at de konstant var i våbenøvelser og i krigssituationer. Han sagde blandt andet, blev der skudt, når de skulle kravle igennem pigtrådsspærring og sådan noget, så blev der skudt med skarp ammunition. Og de havde fået at vide, at man skulle altså ikke rejse hovedet. Og der var en eller to, der kom til at rejse hovedet. Og det var så det sidste, de foretog sig. Og han sagde, at det var lavet på den måde, det var lysbursprojektiler, så man kunne altså se, for det øjeblik, de starter med at fyre, så kan man se projektilerne komme. Og så er der bare at lægge ned med hovedet. Så det var altså en del af deres træning. En anden del af deres træning, det var, at de blev taget til fange under natøvelser. Og gennembanket. Og så efter de var blevet gennembanket og blevet forøget deres søvn, de kunne ikke se, hvem det var, for det var i mørke, de blev gennembanket. Og hele tiden, mens de blev gennembanket, lød der sådan noget mærkelig musik, som de aldrig havde hørt før. De kunne godt høre, at det var sådan noget asiatisk musik af en eller anden slags. Og de hørte mærkelige stemmer, som de heller aldrig havde hørt før. Og så lige pludselig, så i de her lokaler, hvor de opholder sig, så befinder de sig sådan nogle nærmest 7 hytter. Og det, der de er omgivet af, det er nordvietnamesere i uniform med røde stjerner på. Og de her nordvietnamesere, de gennembanker dem og torterer dem. Og det eneste, de må røbe, det er deres navn, rang og nummer. Hvis de røber med, så ryger de. Så han sagde, da de var færdige med denne her uddannelse, så havde han kun lyst til én ting. Det var at slå nordvietnameser i, og det kunne ikke gå hurtigt. Det var det, han var trænet til. Så sagde han så, fik de orlov, og de fik deres fine uniformer på og alt muligt andet, og de begyndte næsten at føle sig som mennesker igen. Men de, som han sagde, han var urolig. Altså, der skulle ske et eller andet. Han kunne simpelthen bare ikke sidde stille. Han skulle være i bevægelse hele tiden, og når han ikke var i bevægelse, så prøvede han at dæmpe det ved at drikke en hel del. Det fik de lov til. De skulle bare komme tilbage på basen om aftenen. Så da der var gået sådan cirka en måneds tid med den her mærkelige verden, hvor de hverken var det ene eller det andet sted, så får de besked på, at de skal flyve til Guam. Det er en amerikansk base i Stillehavet. Så bliver de fløjet til Guam, og fra Guam bliver de så lastet over i nogle store troppetransportskibe. Og så sætter de kursen mod vest. Og så kan de fleste af dem nok regne ud, hvor det er, de skal hen. På det her tidspunkt, det er i begyndelsen af 1965, der har amerikanerne ikke landtropper i større mængde. De har våbeninstruktører og alt muligt andet i Vietnam, men de har ikke decideret landtropper. Han tilfører den første gruppe
der skal sættes i land i Vietnam. Og hvis I ser på nogle af de billeder, der er her, så kan I se, at der er nogle flotte sandstrande, hvor min svigerfar giver dem i korte bukser, eller i badebukser. Sådan. Det var der, de skulle sættes i land, og det, de fik at vide, at de skal sættes i land. Det er et sted, der hedder Da Nang. Det er nu et af de helt store turistmål i Vietnam. Det var det samme sted, franskmændene gik i land i 1880'erne, da de erobrede Indokina. Og så får de at vide, at nu skal de ud og møde fjenden. Alt det, de har trænet til et helt år, skal de så i gang med. De bliver så kan de se kysten i det fjerne, og de kan se palmerne, og det ligner jo fuldstændig en John Wayne-film fra 2. verdenskrig, altså når de tror alle sammen, at nu skal de gå i land, og de bliver beskudt af alt muligt andet, de kravler ned i de her landgangsfartøjer, og de spidser deres barometer og det hele, og nu skal de virkelig til det, de har trænet på. Det, der så er underligt ved det er, at de hører ikke noget artilleri imod dem, de hører ikke nogen, der skyder på dem eller sådan noget. Det eneste, jeg hører, det er, at de synes, de hører sådan noget mærkelig musik, som de svagt kan genkende. Det lyder som nogle melodier, de har hørt før, men de lyder altså dybt underligt, den måde, de bliver spillet på. Men de tænker, det er nok et eller andet dirty trick, de der kommunister har fundet på for at forvirre dem. Så de står med deres opplantede bajonetter bag de her, landgangsfartøjer, som jo har sådan en bred rampe øverst, som kan beskytte, når man sejler ind, og så når man går ned, så styrter man selvfølgelig ud. Så kommer de ind, og ramperne går ned, og de ser den her hvide strand, og de styrter ud råbende, som sindssygt det, de har lært i deres bajonetøvelser, og med de der opplantede bajonetter. Og så siger han, kommer det største antiklimaks i hans liv, fordi der er ikke nogen, der skyder på dem af et helt bestemt årsag, fordi inde på stranden, der står masser af mennesker. Og forrest blandt alle de her mennesker, de er festklædte, og musikken, det er et stort vietnamesisk band, der spiller patriotiske amerikanske hymner, det var der, hvor de løb lidt under. Og de det, de skulle kende. Og forrest blandt disse, der står nogle af de flotteste kvinder, han nogensinde har set. I kan se, der er nogle billeder af de vietnamesiske kvinder i stramt hvidt tøj, som ikke har gemt noget som helst, som man var fuldstændig klar over, at det var ikke de der kornfede kaliforniske damer. Det var rigtige kvinder, det her, og de var spidset helt heroppe, og de smilede lidt flot sort hår. De står så forrest, og de står der med deres åndssvage bajonetter. Og hvordan glemmer man så pludselig sådan et gevær eller sådan noget, når der kommer sådan en imod. For det de gør, det er, at de kommer hen til dem, og så har de blomsterkranse. Og så lægger de kranse omkring deres hals. Og så er der en, der holder en tale på dårlig amerikansk, hvor han byder de amerikanske befriede, eller de amerikanske soldater velkommen, fordi de skal nu fjerne den kommunistiske trussel. Så det er en fest, de kommer til. Så de her kvinder giver dem de her kranse på, og de bliver så ført hen til nogle kæmpe boder, hvor der er masser af øl og masser af mad, og hvor der er dansemusik og alt sådan noget. Og de har stadigvæk det problem, hvad fanden skal de gøre med de der rifler og de der bajonetter, de løber rundt med. Og så er der finder de så ud af, at de får dem fjernet, og så deltager de lidt i festlighederne, og så bliver de så kommanderet væk. Så kommer de hen til en lejr, som ligger lige ved siden af, som er helt nyopført, og det der er karakteristisk for amerikanerne. Når de går i krig, så tager de Amerika ved. Det vil sige, at denne her lejr var et mini-Amerika. Det eneste, der blev serveret, det var amerikansk mad. Det, der blev vist, det var amerikanske film. Det, der blev drukket, var Budweiser og cola. Så det var et mini-Amerika, og så tænkte jeg, this the war, det her krig, de her damer, den her lejr, hvor de bare kan spise ice cream og kæmpe bøffer og burgers og alt muligt andet, og de skal ikke lave en dyt, for det kan de jo ikke. Og der er masser af børn omkring dem, vietnamesiske børn, og de her børn, de er fyre, de er unge fyre, de er alle sammen lige fyldt 18. Så og de er alle sammen små brødre eller søstre, eller det. Så de knytter så meget til de her børn, og giver dem slik og lidt penge og nogle af børn, knytter så meget til dem. Og det hele er meget, meget uvirkeligt. Men så en dag, så sker der altså det, at Vietcong angriber en amerikansk helikopter- og flybase, der ligger ikke ret langt fra Da Nang, og dræber ca. 50 amerikanske soldater og smadrer en hel del af helikopteren. Det skal hæves. Så sluttede sommerferien. Næste morgen bliver de puttet op på nogle store amerikanske vogne, og så kører de mod vest, ind mod junglen. Og alle de der børn, de løber efter dem og græder og alt muligt andet, fordi nu er deres gode bedste venner og ved, at de kaster alt, hvad de har, slik og alt, hvad de ellers har, småpenge, altså noget kaster de ud til de der børn, og lover, at de nok skal komme tilbage og så videre.
Og så når de kører ind i landet, så skifter det fra at være det der tropiske paradis. Så kommer de ud i rismarker. Og det første, han siger, man rigtig lægger mærke til, det er lugten og varmen. Lugten skyldes, at vietnameserne i det område havde et trevangsbrug. 2 af brugene var med ris. Men det tredje brug var det, man kaldte for lortemarken. Det er det sted, hvor al afføring, både menneskelig og dyr, bliver anbragt. Og det var altså det, der lugtede, og det brugte man så til at gøde de 2 rismarker. Så der var sådan stort set lort over det hele. Samtidig var der sådan, når man stoppede i landsbyen, gik der masser af gæs rundt, og som nogle af jer måske kender, så de der kanadiske gæs, som hærger vores græsplæner i parkerne, så skidede de uafbrudt. Og når man først trådte i sådan en, så var det altså ikke særlig morsomt. Så de sagde, at de havde lort her, lort der og lort alle steder, og så lugtede der altså bare. Og den der mad, de sad og spiste, det var meget langt fra amerikansk mad. Så han sagde, at hele den periode, han opholdt sig i Vietnam, spiste han på intet tidspunkt vietnamesisk mad. Og de var advaret meget imod at drikke vandet, medmindre de kom nogle specielle piller i vandet, for ellers ville de få en amøbe i leveren, og den ville gøre, at de formodentlig ville dø. Så det var sådan ligesom de betingelser, de lige pludselig levede over. Så kører de ind, og så kommer de ind i junglen, og så kommer de til en bakketop, som er ryddet, og det er der, hvor deres lejr så ligger. Og næste morgen får de så besked på, at de skal gå på patrulje i junglen. Og det er så det, han beskriver. Det er hans første patrulje, som lige var ud af den sidste. Han siger, at de er 32 mand. Det er det, der hedder en platoon. De er lidt af en, sekundløjtnant, og de amerikanske sekundløjtnanters gennemsnitlige levetid i Vietnam var 20 minutter. For det var dem, der skulle ud og vise, at de var noget. Og det var dem, vietnameserne nakkede som de første. Men det vidste de ikke på det tidspunkt. De var de første. Så de vidste ikke noget om noget. Det de vidste om junglekrig, var, at japanerne under 2. verdenskrig altid havde kravlet op i palmetræer og bundet sig fast, og så skød de så for oven ned mod siden. Så de gik alle sammen og kiggede op efter. Og så opdagede de, at det pludselig så forsvinder markerne, og så pludselig kommer de ind i junglen. Og der er sgu ikke nogen palmetræer. Der er masser af træer, men der er ikke nogen palmetræer. Tværtimod er stien ikke særlig bred, og på begge sider vokser bambus. Og bambus og bambus. Og det er ikke sådan noget havebambus. Det er bambus, der har sådan nogle tykke. Hvad hedder det? Og de går helt derop til. Og han siger, lige pludselig, så er det som man går ind, som han sagde, der var nærmest som et grønt akvarium. Fordi der var enormt varmt. Og sveden havlede over på det tidspunkt, hvor de ikke lærte det, som de gjorde tidligere, simpelthen at binde et håndklæde rundt om her. De gik i deres hjelme, og de havde fragmentationsvester på, og de havde ammunition, så de bar cirka mellem 35 og 50 kilo. Dem, der bar maskingeværet, det var Altenere, fordi de var størst og stærkest, eller sorte hedder det jo, nej, det skulle ikke være det i øjeblikket, men hvad hedder det? De bar maskingeværerne, og de var op til 75 til 100 kilo ved siden. Så han siger, at de sveder, og de får salt i øjnene, og de går ind i den her fuldstændig lukkede, og det eneste, de hører, det er nogle mærkelige fuglelyde, som de aldrig har hørt før. Så de begynder sådan at blive rimelig utrygge, og det er en verden, de aldrig havde drømt om, de nogensinde skulle sætte deres ben i. Ellers er der ikke nyt andet end de der mærkelige skrig for fugle. Senere finder de ud af nogle af de mest lidt menneskelige skrig, det er aber. Så de vandrer i en lang række og foreslår det, der hedder scout, eller frontman, og det er så ham, der skulle være den bedste soldat. Og ham her, han går sådan lidt en tredjedel nede, og bag ved ham går ham, der slæber radioen. Og det er også en sort, fordi den vejer helvede til. Og så går løjtnanten. Så lige pludselig så lyder der et vræg fra the frontman. Altså han har aldrig hørt sådan en lyd i hele sit liv. Og det er ikke noget med, at vræget stopper. Det bliver bare værre og værre. Han hyler fuldstændig, ubeskriveligt. Og de styrter sig hen for at kigge, og så opdager de, at jorden simpelthen har åbnet sig. At, stien ender brat i det, de så senere finder ud af, er en klassisk vietnamesisk tigerfælde. En tigerfælde er cirka 3-4 meter dyb, så man kan nå at få lidt fart på, og tigeren også. Og så i bunden står der bambuspinde, der er spidset. Og ikke alene er de spidsede, men man har også smurt afføring på. Så han har jo sin bagage med de der 50 kilo, så var han selv måske
75, og det er altså 125 kilo, der ryger ned fra fuld fart. Så han er totalt spidet, men han er ikke død. Og han skriger. Og de andre prøver så selvfølgelig at få ham op. Men det er lidt svært, fordi stien er så smal. Og så mens de ligger og roder der, så begynder der pludselig at skyde nogen på dem. Ikke op for træerne, men inden for siden. Og så samtidig detonerer der en bombe. Det viser sig at være en bombefælde. Det var altså ikke afghanerne, der fandt på det, det var altså vietnameserne. Senere fandt de ud af, at det var simpelthen nogle amerikanske artillerigranater, der var sat detonator på. Og når sådan 3-4 stykker eksploderer, så forsvinder 3-4 mand, og så er hele det bagerste af Djokis. Samtidig bliver dem, der står omkring radioen, skudt ned af snigskytter. Så på cirka, han siger, det tager cirka 1-2 minutter. På 1-2 minutter er hele hans verden forandret. Og han ser bare døde og lemlæstede folk over. Og han så siger, det der var det værste, det var, at han står lige og snakker med en, der står ved siden af ham. Hans bedste ven. Og så vender han sig lige om, for at der er nogen, der skyder derovre. Og så hører han sådan lidt. Og så vender han sig om. Og så mærker han så noget vådt her på skulderen. Og så ser han, at det er hans ven, der er langsomt ved at falde ned. Han er så ramt af en snigskytte med, det der en high velocity bullet. Altså det er der har en stor omdrejningshastighed, sådan at halvdelen af hans hoved er forsvundet. Og det er det, han har på skulderen. Og så siger han, så står han der med sin bedste vens hjernemasse på den venstre skulder, mens der er nogen, der skyder. De der blok, han hører, det er når et projektil passerer ham. Man hører ikke projektilet, før det er gået forbi ham. Så sker der altså det, at det lykkes for den her sekundærmand, inden han bliver dræbt, at tilkalde flyassistance. Og så kommer, i løbet, han sagde, det var det, der var mest fantastisk. Det var i løbet af 2-3 minutter, så kommer, de har så ligget og cirklet ovenover, det havde de nok set og sådan noget. Så kommer flyene ind over, og så bomber de, og det han sagde, det de bomber med, det er napalm. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der nogensinde har set napalm. Det er, en form for benzinbombe, som i det øjeblik, den eksploderer, så kaster den, man kan altid se det, fordi det kaster nærmest brændende dele ud over det hele. Og hvis man får sådan en del, noget af en napalm på sin uniform for eksempel, så brænder det igennem uniformen, og det holder først op med at brænde i det øjeblik, det når benet. Det vil sige, det er forbudt nu, men altså dengang var det tilladt. Så det vil sige, den eneste måde, man kan redde sig på, hvis man får sådan noget på, det er simpelthen ved at tage en kniv, og så skære det ud. Det vidste de ikke på det tidspunkt, men det der var det gode, de var åbenbart ret dygtige, de her piloter, fordi de ramte ved siderne. Så der var nogle af dem, der fik det på armene, men de overlevede. Og så kom der nogle helikoptere, og så kom der nogle andre og reddede dem. Det var det, han oplevede sin første dag i junglen. Og som han sagde, det var ligesom moralen var sunket ret meget i den overlevende del af gruppen. Og så sagde han, resten af hans tid gik faktisk med det. De blev selvfølgelig mere og mere forsigtige, og så altid for, at der var nogle vietnamesere, der gik forrest. Der var jo vietnamesiske soldater også med i fortællen. Og så kom de så senere. Men det han sagde, han var der næsten ude et år. I hele den periode så han ikke en eneste af sine modstandere. Han blev konstant beskudt. Der var konstant fælder, de faldt ned i. Der var konstant bombefælder, der sprang. Og han hørte af og til, når de skød ind i bambussen, så hørte han skrig og sådan noget. Og de fandt af og til blodspor, men de fandt ikke en eneste. Så han sagde, det var totalt frustrerende, fordi det var ligesom, man kæmpede mod spøgelse. Og så er det her grønne helvede. Og han sagde, det værste var, at man vidste jo godt, hvad der ventede, og så prøvede man så at springe til siden. Men det værste var, når man sprang til siden og vejede så meget i sådan en bambus, så var man jo bare tilbage ud på stien. Så man var faktisk fanget. Så, han sagde, det eneste, de talte, jeg ved ikke, om I er begyndt en jeres nedtælling til, hvor I klipper af, eller sådan noget, det var, at de klippede dage, ikke? For de vidste, at de skulle være der så mange dage, og så klippede. Og de blev mere og mere nervøse, og de var mindre og mindre tilbøjelige til at gå ud jo længere. Og de havde jo så store tab, så de fik jo hele tiden nye
grunts, som de kalder sig, altså menige udblanding. Men problemet var, når de fik en ny en, der kommer måske 4-5 nye. Hvad gør de så med det? Hvor placerer de dem i gruppen, når de går? Forrest. Ja. Så de holdt i ringen en uges tid. Og dem ville man slet ikke være i nærheden. Så hvis man ikke havde nogen vietnameser til at gå forrest, så fik man nogle af de nye til at gå forrest. Det var også bagerst, og det var det, der altid skete. Så han sagde, at det var simpelthen survival of the fittest. Og den dag i dag ved han ikke rigtigt, hvordan han overhovedet overlevede det her. Men så det, der var så dybt mærkeligt, det var, når man så havde været på de her patruljer, måske en uge i træk eller noget af det. Så kommer man tilbage til basen. Og hvad venter der på basen? Der venter soft dives og burgers og cola og Budweiser i uendelige mængder. Altså det med at drikke var ikke noget problem. De fik alt, hvad de overhovedet kunne spise og drikke. Så havde de det rigtig godt, men inderst inde, så vidste de jo godt, at om et par dage, så skulle de ud igen. Så han sagde, at det var en meget mærkelig mentalitet. Og det, der var ejendommeligt, det var, at han sagde, at vi var jo kun 18 år, men vi lignede jo altså nogen, der var 40 eller 50 år, eller sådan noget, da de så sig selv i spejlet, da de kom tilbage. Så er det så overstået, og han havde i hvert fald lært en ting om, at krig, det var noget lort. Det skulle han aldrig nogensinde mere i. Han sagde, at den værste oplevelse, den var der faktisk. Den manglede han. Det var, da de så kommer tilbage. Det eneste, de havde snakket om, det var, at nu skulle de møde alle de der børn igen. Alle de der små børn, de havde haft det så godt. Og de har så på den der lejr, der er noget, der hedder PX. Det er sådan nogle forretninger i amerikanske lejre, hvor man kan få alt. Så de har brugt alle deres penge til at købe ting til de der børn, som de skulle forære, når de kom tilbage til Danang. Og så kommer de kørende, og stemningen for første gang i meget lang tid er stemningen høj. Og de kommer så kørende hen ad den her vej, og de kan se byen, og på i mellemtiden så er byen altså vokset eksplosivt. Og de kan se, at de der landsbyer, de har kørt igennem tidligere, de er stort set forsvundet. De er alle sammen blevet napalmet. Så de ser ikke nogen mennesker. De ser kun brændte landsbyer og afsvedende rismarker. Der er ikke noget. Til gengæld er Danang by blevet sådan cirka 10 gange så stor. Alle mulige mærkelige former for byggeri er skudt op, og der er masser af mennesker, som går mere eller mindre mærkelige rundt. Så kommer de ind til den gamle base, og så ser de der børn komme løbende. Og de begynder så at samle alle de der ting sammen og skal til at kaste ud. Og så lige pludselig, så begynder børnene at kaste. Og så tænker de, nej, de har også bevæget sig så meget, så de har sparet sammen til at kaste noget til os, indtil de finder ud af, at det de kaster, det er sten. Og amerikanerne bliver så forbløffet, altså de der snit, de var ret gode til det, de har åbenbart praktiseret den ene ben, for de rammer dem, og de har jo ikke hjelme på eller noget mere. Så en af dem, han får faktisk slået et øje ud. Og hvad gør de, når de nu har været vant til at leve under den måde, de har levet på? Ja, der er nogle af dem, der griber deres våben og skyder nogle af de der børn. Så han sagde, og det, som jeg sagde, det var det mest forstændige af alt, fordi så er det hele ligesom været fuldstændig forgæves. Så i løbet af det der knap, de var derude i 10 måneder. I løbet af de 10 måneder, de var væk, der var situationen forandret. Fuldstændig. Fra at være heltene, der kom for at befri, var de blevet totalt hadet på grund af, at de havde ødelagt alle deres landsbyer og gjort dem til flygtninge. For forholdene i Danmark var ret forfærdelige. Så sagde han, så rejste han hjem. Og det skete på den måde, at de tog bare til Saigon, der havde han 14 dages orlov, og han kan intet huske for de 14 dage, for han var totalt beruset hele tiden. Det eneste han kunne huske, det var på et tidspunkt, sad han i et fly, og det næste han husker, det var, at han lander i Los Angeles. Og så står han i Los Angeles i sin uniform, og ved ikke rigtigt, hvad han egentlig skal foretage sig. Der er ikke nogen heltemodtagelse eller sådan noget. Faktisk er der en hel del mennesker, der går udenom ham og sådan noget. Så han tager så hjem til far og mor, og meningen er så, at han skal starte det der college, fordi han skal fortsætte i marineinfanteriet. Han har udtjent sin, det han har skrevet kontrakt. Han har ikke kun skrevet en kontrakt for den der første periode. Så skal han starte på college. Men hvordan går det? Så tror jeg, han har.
fysisk i stand til at kunne gennemføre det? Nej. Når han siger, hvad er der galt med ham? Han er lidt urolig og stresset konstant. Ja. Så hvis der var nogen, der skal passe på, eller var nogen efter? Ja, han går hele tiden og kigger så over skuldrene, og med den mindste høje lyd, hvad så? Ja. Så reagerer han, når Ja. ser, der sker. Ja, han fortalte, hvad hedder det, en af to af de personer, han havde været med derovre, to andre veteraner, og ham, de var så inviteret ud til en fest, og og de sidder så ved et stort bord alle sammen, og og det er rimelig hyggeligt efter omstændighederne. Så pludselig så taber ham, der bor ovenover, han taber en stol eller sådan noget hårdt på gulvet, og det lyder fuldstændig, siger han, som når en mortergranat bliver fyret af. Altså en nordvietnamesisk mortergranat, det var det, de brugte. Hvad gør de tre mænd? De kaster sig alle sammen ned under bordet og river selvfølgelig alt, hvad der står på bordet, væk. Og alle de andre synes, det var rigtig morsomt, ikke? At de der personer, der ligger med is over det hele, og mayonnaise over det hele, og majer over det hele, og så videre, ikke? Men som jeg sagde, de synes ikke, det var morsomt. De måtte gå igen. Så da der var gået, et halvt år, så fandt han ud af, at det kunne han bare ikke. Så han forlader college, kører rundt på en motorcykel og kører rundt på den gennem hele USA sammen med et par af de andre gutter også. Og de drikker, og så, som man siger, så var noget af det, de også havde lært derovre, det var, at man kunne få noget at ryge på. Det blev nærmest produceret i omegnen af Vietnam, og det fik man nærmest gratis derovre. Og det havde mexikanerne også fundet ud af, fordi man kunne så også fremstille det i Mexico, så lige pludselig kunne man også få det i Californien. Så han siger, at han fyrede, og han drak. Og han kører på motorcykel. Hans pige forlod ham, og hans forældre smed ham ud til sidst. Så var der så en, der sagde til ham, ved du hvad, du bliver nødt til at sætte dig sammen med det stykker. Og der var flere andre, der var det, så han sagde, at han gik i selvmordstanker hele tiden. Han ved ikke, hvor mange gange han var vågnet om natten. Han havde beholdt sin Colt 45, jeg kender Clint Eastwood, ikke? Make my day. Det er en rimelig stor sag, det der. Og den tog han tit frem på om natten. Så han sagde, at han havde en flaske whisky stående, og så havde han sin Colt liggende. Og samtidig, når han var noget dybt ned i whisky, så var det, han sad og legede med den her. Og tænkte på, skal jeg så gøre en ende på det. Så havde han så en rigtig god lærer på øvrigt, så vidt jeg husker fra det der college, som sagde til ham, du bliver nødt til at gøre noget ved dit liv. Har du nogensinde fortalt nogen om dine oplevelser? Så sagde han, nej, han havde prøvet, men hvad var resultatet, når han prøvede at fortælle sin mor eller far om sådan noget her? Så bryder han bare fuldstændig sammen. Ja, og hvad tror du, man ser moren og faren, når han begynder at fortælle det med hjernevasen og sådan noget? Det er måske ikke lyst at høre. Nej, det er det overhovedet ikke lyst. Vi siger, nu skal du bare komme over det, tag det nu roligt og sådan noget. Ikke? Og man siger, hvad fanden altså, man vågner hver eneste nat, ved at man synes, at man er våd på ærmet, ikke? Fordi man genoplever det samme igen og igen og igen og igen. Så hver gang man lukker øjnene, den eneste måde, han kunne sove på, det var, hvis han var tilstrækkeligt beruset. Eller hvis han havde bygget, og så kunne han så sove et stykke tid. Så siger han, du bliver nødt til at fortælle det til nogen. Og så, du kan for eksempel komme, det var en lærer fra high school, så siger han, jeg har en klasse, hvor vi diskuterer Vietnamkrigen i øjeblikket, og vi er meget uenige. Kan du ikke komme og fortælle den, hvad du nu har lyst til at fortælle? Altså, han har aldrig været så nervøs i sit liv. For pludselig at skulle, for først skulle han jo så være i tro. Han kunne ikke fyre for meget, fordi han havde lovet at komme. Det er toxicated, så han kom, og han sagde, da han starter med at tale, så var det ligesom at tale i sådan en stor boble. Han kunne ikke rigtig høre sine egne ord og så videre, men han taler. Og så lige pludselig, hvad sker der så? Han begynder at tale. Hvor er han så henne? Han står i et klasseværelse i LA. Det er klart, så genoplever han igen. Ja. Så er han i Vietnam. Han er i Vietnam, ja. Som han sagde, det næste halve time, eller halvanden time, var han i Vietnam. Og han har ingen anelse om, hvad han havde sagt. Nu bliver han heller ikke filmet eller noget, så han har aldrig hørt, hvad han har sagt. Men han ved i hvert fald, at han havde snakket halvanden time uafbrudt. Han aner ikke, hvad han har sagt, og han ved heller ikke, hvordan han har lyttet eller noget som helst, og han aner heller ikke, hvor lang tid han talte. Han blev så afbrudt af, at der pludselig var nogen, der begyndte at klare. Og så sagde han, hvor er jeg, hvem er jeg, og hvorfor er jeg, og sådan noget. Og så kommer de op til ham bagefter, de stiller ham en masse spørgsmål, så kommer de op til ham og sagde, at det var faktisk, de havde lært mere om Vietnamkrigen på en eller anden time, end de havde gjort det et helt år. Så han fandt sin mission
Så han startede så med at tage rundt på de der nabolæggende skoler, så tog han så på college, og så tog han på universitetet. Og han sagde, at samtidig var det svært, fordi der var mere og mere modstand, og samtidig var det et stykke tid, før han kunne få ro fra, når han sagde, at han var Vietnam-veteran, hvor han tror i sommeren reagerede nogle steder. Det er utilfredshed, fordi det var meget kontroversielt inden. Ja, og der var modstand mod krigen, var ved at blive større og større, ikke? Og så var han ved at blive pævet ud, eller sådan noget. Men som han sagde til sig selv, jeg har oplevet det, der var værre. Jeg har nemlig oplevet det derovre, men det bliver jeg sgu nødt til at fortælle dem, så de ved, hvad det er, det her drejer sig. Og så fandt alle krigsmodstanderne jo ud af, at han egentlig var meget god. Hvorfor det? Hvorfor kunne krigsmodstanderne bruge ham? Han var ikke selv pro-krigen, kunne man sige. Nej. Han havde dårlige oplevelser med. Ja, det var i hvert fald ikke noget, der gavnede frivilligheden til den amerikanske marinekorps, at han gik rundt og fortalte det her. Og så havde hans mor sagt, at om han ikke ville tage med til Danmark, og så, fordi nu var man også begyndt at diskutere det i Danmark. Og så det var han ikke så meget for. Så sagde nu ville hun tage ham med til det gymnasium, hun havde gået på i sin tid. For der kunne han nok få lov til at fortælle det i rimelig fred og ro. Og det var så det, han gjorde. Og bagefter, så sagde han, hvis der er nogen, der har nogle yderlige ting at vide, så ville stå han så til rådighed. Og så var der nogle af os, der satte os sammen med ham, så snakkede han så. Ja. Han fortalte det der med, det fortalte han ikke til forsamlingen. Han holdt det sådan på nogenlunde niveau. Han fortalte heller ikke den værste af dem alle sammen. Det var, en nat, de på patrulje ude i rismarkerne. Det var ikke ham selv, det var, naboplatoon, der oplevede det. De var blevet sendt ud i rismarkerne, og så lige pludselig, så sker der det sædvanlige, at de her kong eller nordvietnameser åbner ild mod dem. Og de springer så selvfølgelig til siden. Dengang var der ikke nogen bambus, der smed dem tilbage, men de havnede så nede i rismarkerne. Og nogle af dem var selvfølgelig ved at drukne, fordi der er jo vand i sådan nogle rismarker, og de har det der tunge udstyr, men de klarede sig lige op. Men der var altså også nogen, der hoppede ud, og så havnede de i en dortemark. Og ham, der fortalte det, havde fortalt ham der var der, han sagde, at han ryger altså ned, og der er det, han synes, det er nærmest for bundløs, og han synker ligesom i mudder. Han synker mere og mere, og han prøver så altså at komme af med sin udrustning, og det lykkes ham så nogenlunde, og han på et eller andet tidspunkt stabiliserer situationen så han har hovedet et stykke over. Så mærker han så pludselig, at han begynder at synke igen, og så prøver han selvfølgelig med benene at få, og så får han så pludselig at mærker han, at hans ben står fast på noget. Det bevæger sig, men han står fast. Så han står hele natten med kun hovedet op over. Så det bliver dagslys, så kommer helikopterne og hiver ham op. Men så finder de også altså ud af, hvad det var, han havde stået på. Det var en af dem, der bare maskingevær. Og han var jo gået ned så hurtigt, så han faktisk var dernede, da han kom. Så han blev altså reddet af en, der stod nedenunder ham, og han var selvfølgelig totalt død. Så man siger, jeg har det slemt, men jeg tør slet ikke at tænke på, hvordan den her person, der overlever det her, om han nogensinde bliver normalt menneske igen. Fordi han fortalte, at hver eneste nat han sov, eller skulle til at sove, så var han lige lort varm. Så hvis der er nogen, der tror, at Vietnamkrigen er forbi, så er den altså ikke stadigvæk. Er der nogen af jer, der har nogen idé om, hvor mange amerikanske soldater, der deltog i Vietnam? 3,5 millioner. Det er en hel ungdomsårgang næsten. Indtil 1967 var de ligesom ham her, var 9 ud af 10 frivillige. Hvorfor tror jeg, at man kunne få unge amerikanere til at melde sig frivillige indtil 1967? Hvordan havde amerikanerne det med krige indtil Vietnam? De havde sejret. Ja, de havde aldrig nogensinde tabt en krig. Og hvordan var deres fædre og deres morfædre og så videre, hvordan var de modtaget, når de kom hjem? Ja, de var hjemme, de kom med store parader gennem New York og alt muligt andet, og efter 2. verdenskrig, alle veteraner, der kom hjem, de fik gratis huse, gratis uddannelse og alt muligt andet. Så det hele var åbent for det. Når man kom hjem fra Vietnam, hvad var reaktionen så?
at man... Ja, Alle var imod. ja, alle var imod. Eller efterhånden var det i hvert fald. Så da man skulle lave det der memorial, man udskriver så en, konkurrence, hvor der kommer over 150 forslag i. Og det forslag, der så vinder, det er altså den mur, der står der nu. Det er meget kontroversielt. Fordi der var meget, meget stor modstand imod det, fordi... Ved I, hvad det forestiller? Nej. Jeg siger, at der var 3,5 millioner amerikanere, der deltog i Vietnamkrigen. Hvad var tabtallet? Er der nogen af jer, der ved det? Det er ret rystende, faktisk. I positiv retning. Det er omkring 60.000. Jo, 58.917 eller sådan noget. Det er en latest count. Det var, hvad englænderne mistede på en eftermiddag under 1. verdenskrig, slaget ved Somme den 1. juni. Det mistede amerikanerne på 15 år. Hvordan kan det være, at deres tab var så ufattelig små? Hvad var det, der reddede tusinder af amerikanske soldater? Men det er også, fordi der var mange vietnamesiske soldater. Jo, og de vietnamesiske tab ligger jo omkring, og nu taler vi andre tal. Man regner med Nordvietnameser 1,3 millioner og Sydvietnameser 1,7 millioner. Så det er omkring 3 millioner. Var det ikke fordi, de var ekstremt gode til at hente de sårede i de der helikopter? Netop. Fordi hvad dør de fleste soldater af i krig? De dør af blodtab og chok. Men i det øjeblik, du har en helikopter, der kan lande på 2 minutter efter det er sket, så få dem op, og så med det samme sætte sådan et drop i, så du får blod med det samme. På 5 minutter kan flyve dig til et totalt topmoderne hospital, så bliver du reddet. Det der er problemet selvfølgelig, hvad er det så, når man er blevet reddet? Hvis begge ben er væk, for eksempel. I nogle tilfælde var både begge ben. Ja, Så skal man hjem. så skal man lige præcis hjem. Ja, og hvad venter der så, når man kommer hjem? Der er måske nogen af jer, der set den der Born on the 4th of July. Som han siger, derude der kunne man forlange luftstøtte til 2 millioner dollars på, 10 minutter. Og det kom. Når man kom hjem, og ikke havde hverken det ene eller det andet. Det er ligesom lidt Forrest Gump, der hvor hans krigskammerat kommer hjem og mister begge ben, men så Ja. er der ikke nogen støtte der. Nej, de får noget, der hedder vet pension, som er meget, meget lille. Den går lige til en flaske whisky om dagen eller sådan. Så man regner med, at af dem, der kommer hjem, der er 200.000 af dem så svært beskadiget, at de ikke kan leve, at de ikke kan klare sig selv. Hvor mange af dem, der lever nu, er der ingen, der ved. Det gør man måske i den amerikanske Veterans Organization. Når vi kommer til Washington, så i lige nærheden af Det Hvide Hus, der ligger en kæmpe, stor, meget flot hvid bygning. Det er det amerikanske veteranministerium, hvor de behandler alle veteransager. Og var der noget, de gjorde, så var det, at de syltede stort set alle Vietnam-veteraner. Indtil denne her mur bliver rejst i 1982. Det viser sig, at det er en kvindelig arkitekt, der hedder Mai Ling, af kinesisk afstamning, som vinder den. Og muren er 75 meter lang. Og så er den en speciel stenart. Sådan, når du står og kigger på muren, så kan du se dig selv. Så er der i 1957 starter muren, og den ender i 1975. Så står der for hvert år hvad? Hvad tror jeg, der står i muren for hver eneste år? Der står antallet og navnet på dem, der er blevet dræbt i det år. Og så kan man jo pludselig se, at årene 67, 68 og 69, der er især 67 og 68, der er der mange mængder med navne og navne og navne og navne og navne. Og det, der er meget interessant, når man så står og kigger på navne, det er, at man kan jo se, at de kommer fra, nogle har engelske navne, nogle har afrikanske navne, eller nogle, der er mange spanske navne også. Der er navne for alle, der er også indianske navne, for eksempel. Så de har været med i bredt spektrum. Det, der så var interessant, det var, så når du står og kigger på det, så ser du på navnet og navnene, og samtidig står du og kigger på dig selv. Og da jeg så var der den der novemberdag, så havde jeg gået rundt, ligesom jer, og kigget. Jeg havde først været oppe på Lincoln, hvor I også går.
så skal I holde lidt øje med John. Fordi der har de den bedste boghandel for historielærer, jeg nogensinde har set. Da jeg havde opholdt mig der en time, der var jeg blevet flere tusind kroner fattig. De havde bare simpelthen alle de bøger. Og da min kone kom ud fra sit møde om eftermiddagen, så stillede jeg rundt på en stor kuffert og sagde, Gud, hvad har du købt, Thomas? Ja, jeg har købt lidt bøger. Det er for mig at få det. Så, hvad hedder det? Og der på Lincoln Memorial og de andre, der var der jo masser af skoleklasser, ligesom jeg ikke har blevet tvangsindlagt til at gå rundt med en lærer, der fortæller mig om alt det her fantastiske. Ikke? Og hvad det? Der var en vis erbødig stemning og sådan noget. Ikke? Og jeg var så også over i det, der hed National Archives. Jeg ved ikke, om I har set film om National Archives. Men hvad hedder det, når man kommer ind der, jeg ved, at I kommer ikke til at se det. Men hvad hedder det, da jeg var der gik der en gymnasieklasse op ad trapperne. Det er en meget fin trappe op til det her. Sammen med mig. Og så kommer vi ind. Meget, meget flot marmor, så alt det der er marmor i det der område. Det er marmor, der hele hvidt marmor. Alt det er hvidt marmor. Så kommer man ind, og så står der en cylinder af stål på en stålplade. Og så kan man se, så ligger der et stykke papir i en boks. Gennemsigtig boks. Der. Og de der elever, de ligesom alle andre elever, der noget, der ikke interesserede dem, så var det, hvad deres lærer gik og fortalte dem, så de gik bare videre og småsnakkede. Så stod der ved siden af den der boks en 2 meter høj sort sergeant i marineinfanteriets uniform. Han stod lidt og kiggede på de der. Og så pludselig så brølede han. Stop! Og de der, de gjorde så der. Så, do you know what this is? This is the most important document in the human history. This is the Declaration of Independence. Og så, det var originalt manuskript, originalen af den amerikanske uafhængighedserklæring. With the names of George Washington, George Adams, Benjamin Franklin osv. osv. Alle de der navne, så sådan noget. Og så fortalte han dem, at hvorfor det var i den der specielle boks, det var fordi der var et specielt luftart derinde, sådan at papiret aldrig nogensinde, eller pergamentet aldrig nogensinde ville gå til grunde, fordi det var jo the most important human document in the history of mankind. Og så fortalte han, at der var en bestemt årsag til, at det havde den stålplade. Fordi hvis nationen kom i total krise, så ville denne stålplade synke ned i en atomsikker bunker mange meter under jorden. Så hvis hele Washington forsvandt, så ville the most important document in human history, det ville være intakt nedenunder. Og man havde sørget for, at der alle steder var gemt notater om, at det var der, så når man engang gravede sig igennem ruinerne, så ville man også finde det igen. Han sagde, det var altså 1997, at det havde kun i én situation havde det været nede i bunkeren. Der er nogen af jer, der kan gætte, hvad det var for en situation, hvor man troede, at verden var ved at bryde sammen. Yes. Lørdag den 26. oktober blev den på Kennedys ordre sænket ned i. Nu ved jeg, at den har været nede en gang til. Hvornår tror jeg, den var nede anden gang? Ja, 9/11 fik den også turen ned. Så det er lidt af det, man kan sige. Hvis vi vender tilbage til muren, nu ved jeg ikke, hvad man gør derovre nu, men det jeg lagde mærke, det var derfor, jeg blev der hele eftermiddagen, det var, at her var der ikke nogen skoleklasser. Der var ikke nogen lærer, der gik og fortalte gode historier om det ene og det andet. Der var helt almindelige mennesker. Unge og gamle. Sorte og hvide og spanske og indianere. Og det de kom, det var, at de kom meget ofte, så gjorde de det, at de tog sådan et stykke papir, og så satte de det hen foran et navn. Og så gjorde de sådan med en blyant på papiret. Og så havde de jo så navnet, og det kunne man så gætte sig det, der måtte være navnet på den person, de kendte, som stod på den her. Der var mange, der også havde lagt billeder og blomster, og nu er der sikkert også nogle teddybjørner og alt muligt andet der. Men hvad havde det? Og det var ikke noget med, at man bare var der i 5 minutter eller sådan noget. Det var nogle af dem stod der i time. Nogle af dem kom. Der var en helt del kvinder med små børn. Og det kom givetvis enker og sådan noget, hvor de så stod og fortalte. Det navn der, det er jeres far. Og på en måde er det det mest
levende monument, jeg nogensinde har set. Mens monumentet fra Koreakrigen og alle de andre officielle monumenter var ikke mennesker andet end de der skolepladser, der var indskrevet. Men Vietnammuren var en levende. Og man kunne godt se på de folk, at det måske var det bedste monument, de overhovedet kunne have gået. Ved siden af er der så en statue, fordi der var nogen, der syntes, at man kunne altså bare ikke lave et monument på den måde. Og der står, og det kommer givetvis til, man ser 3 amerikanske Vietnam-soldater. Den ene har en maskingevær over skulderen, og det er selvfølgelig en hvid, en spansk og en nære. Og de står så og kigger ned på monumentet. Vi skal nok komme til at se. Det kommer ikke, for de står lige ved siden af hinanden. Jeg må også det andet. Ja. Det er fuldstændig diskussioner, som jeg selv også der var sidste år. Det må lige bare til. Ja. Så man gør det åbenbart stadigvæk det der med, at man står og sover. Ja. Der var rigtig mange mennesker derovre. Hvem var der så tilfældigvis også mange med noget andet? Det var et eller andet Second World War, men hvor for nogle veteraner. Ja. Så, ja. Nogen fik underholdning, så var der nogen, der fik nogle med. Så nu mangler jeg kun en tredjedel, og det er jo selvfølgelig den der bog derovre. I virkeligheden var det den bog, der gjorde, at jeg skrev den her bog. Fordi, da jeg så begynder at det min svigerfar så fortalte mig den aften, det 4 dage før han dør, det var, at han er polsk jøde. Og da han var ung i 30'erne, hvis man var polsk jøde i Polen, så var man kommunist. Fordi kommunismen gik jo ind for, at alle var lige. Og var der noget, jeg kender ikke begrebet antisemitisme, af folk, der ikke kan drage jøder. I Polen var det sted på jorden, hvor der var størst. Det var ikke Hitler, der var de værste. De største antisemitter, det var polakkerne. Og det skyldes nok, at der i den polske befolkning var, ud af cirka 40 millioner mennesker, var 3,6 millioner af dem jøder. I vore dage er der 11.000 jøder tilbage i Polen. Hitler ordnede de 3 millioner, og resten er så flygtet af forskellige årsager senere. Men i Polen hader man stadig jøder, så hvis der er noget, der går galt, så er det altid jødernes skyld. Så er der ikke nogen tilbage. Men det korte og det lange, det var, han var jøde, han var kommunist, han bliver selvfølgelig fængslet, og han er ganske ung mand, og han sidder så sammen med en masse gamle hærdede kommunister. Så angriber tyskerne i september 39, er lige ved på vej til Europa, Warszawa, og de polske fangevogtere, de flygter, og lader kommunisterne sidde i deres fælde. De slipper alle de kriminelle ud, men kommunisterne og de politiske fanger lader de være, fordi de ved, når tyskerne kommer, så vil der ikke være nogen kommunister tilbage, når tyskerne har været i fængsel. Så sker der altså det, og det er måske årsagen til, at jeg er i dag, det er, at der er en fangevogter, der får dårligt som billigt. Så han går tilbage, lukker fangerne ud, sådan at min svigerfar flygter sammen med de andre. Flygter, I kan måske huske på jeres historieundervisning, af Sovjet og Nazi-Tyskland, de deler Polen imellem sig. Så de flygter over til den sovjetiske zone, hvor han jo selvfølgelig bliver modtaget positivt, fordi han er kommunist, og han kender alle de der rigtige kommunister. Der møder han så tilfældigvis min svigermor, som sidder og noterer. Hun er også polskjøde og også kommunist, og også sidder i fængsel. Og hun sidder så og noterer, hvem det er, der kommer over grænsen. Og det er jo love story, de bliver forelsket ved første blik. Og så bliver hun sendt på lærerseminarium i Ukraine, det vestlige Ukraine, og han bliver sendt længere ind i Ukraine, i det der hedder Kharkiv, hvor han læser økonomi. Så angriber tyskerne igen. Og min svigermor bliver så stort set bumpet ud af sit soveværelse og flygter igennem hele Ukraine til Kiev på bare fødder, og hun er højgravid. Men hun overlever altså, mens tyskerne kører ud på vejene, så vandrer hun igennem skovene og i kartoffelmarkerne og alt muligt andet. Hvordan hun klarer det ved jeg ikke, men det gør hun altså. Hun døde her i foråret og blev 97 år gammel. Men hun overlever altså, og han overlever altså også. Hun kommer helt til Kazakhstan, mens han bliver indrulleret i den russerne lider ufattelige tab i begyndelsen af krigen. På visse dage tabte de 40-50.000 mand om dagen, når man tænker på, at amerikanerne var 15 år om det. Så da vi når 1942, så mangler Sovjetunionen nogle mænd. Og så siger de, okay, alle de her polakker, der er kommunister, de er okay.
dem indrullerer vi. Så de etablerer faktisk en polsk her. Og den kommer han i som menig, men han har åbenbart soldatermateriale. Så i løbet af ganske kort tid, så stiger han i grader og bliver oberst, hvilket stort set var den højeste stilling, man kunne nå som jøde i den polske her. Der var en general, men alle de andre var ruiner. Så han må åbenbart have været rimelig god til det. Så da krigen slutter, og han vil så åbenbart være så god til det, så han bliver faktisk sikkerhedschef i nogle af de områder af Polen, som tidligere var tysk. Så han har nogle høje stillinger, og han bliver placeret rundt omkring i det meste af Polen, og han ender så også på et tidspunkt i det, der hedder Slesien. Han er så blevet genforenet med min svigermor, og i løbet af ganske kort tid får de først et barn. Det var 9 måneder efter, de mødte hinanden. Det barn, hun havde gift med, det døde i landflygtning, altså i Rusland, fordi hun simpelthen der var ikke mad nok. Så hun får så et nyt, og så kommer hun lidt til, at det er min nuværende hustru. Og det er altså, der er skyld i, at vi har det her. Så sker der det, at i 1955, hvor han er sikkerhedschef i Slesien, der ligger en masse kulminer, og de her kulminer, der sker en forfærdelig ulykke efter den anden. Og Polen er kommunistisk på det her tidspunkt midt i den kolde krig, og den polske regering i Warszawa, de er jo overbevist om, at det er CIA, der står bag det her, og det er sabotage. Så han bliver som sikkerhedschef sat til at undersøge sabotøren, og de skal selvfølgelig så indrette. Det han så gør, han har altid været et ærligt menneske. Så det han rapporterer tilbage, det er, at der er overhovedet ikke nogen sabotage. Det der er problemet, det er, at de har noget elendigt udstyr, de har nogle elendige sikkerhedsforstillinger, de kræver alt for meget. Så det vil sige, det er ikke CIA's skyld, men det er et kommunistisk regime i Warszawas skyld. Heldigvis for ham, for Stalin død 2 år i forvejen. For hvis Stalin ikke havde været død, så havde vi aldrig haft det der, som han blev skudt på stedet. I stedet for blev han kaldt til Warszawa, og han blev anbragt på et kontor, hvor der er... Altså, han sidder bare der. Og der er ingen, der vil snakke med ham eller sådan noget. Han hver morgen møder ham på kontoret, og han ved ikke, om han kommer hjem. Eller om han bliver arresteret, eller om han bliver skudt, eller om han bliver tortureret, eller hvad han gør. Han sidder der bare. Men han har altså, takket af sin fængselstid og takket af sin endetid, kender han for eksempel den polske premierminister og chefen for det polske kommunistparti og så videre. Så han har det lille ord, der ikke kalder et rigtig godt netværk. Så de kan ikke slå ham ihjel. Men hvad fanden skal de så gøre med? Så kommer Vietnamkrigen. 1954, kan I huske det, så kommer der noget, der hedder Genève-aftalerne. Der kommer en våbenhvile. Der er nogen, der skal overholde at se, om den her våbenhvile bliver overholdt. Meningen er jo, at kommunisterne skal tage nordpå, og de andre skal tage sydpå. Alle katolikkerne kommer for eksempel sydpå. Så skal der være en observatørgruppe, der skal være en neutral magt, det bliver Indien, det er dem, der får forsædet. Canada, altså den vestlige magt, og Polen bliver så den østlige magt. Og så lykkes problemet med min svigerfar, for hvad bliver han? Han bliver delegationschef for den polske magt, og så kan man sende manden til Vietnam, så slipper man. Den kommer han og går det derhjemme ikke. Og man ved ikke, hvad han skal stille op. Så han bliver pludselig til sin overraskelse, for han at vide, at han kan gå ud og købe nogle sommeruniformer og så videre, fordi han skal til Vietnam. Altså dengang i Vietnam, når man bor i Polen, det var ligesom at sige, at vi skulle til Mars eller sådan noget. Ikke? Men for det første, så ved han jo, så kan han være ikke skudt de næste halve års tid. Og så fortæller han, at han går så ombord i den transsibiriske jernbane, og så kører de, og så kommer de til Uralbjergene, og så er det dem, der ligger øst, det er grænsen mellem Europa og Asien. Så da de kommer til de her Uralbjerge, så får de at vide, han sidder sammen med de er 3 polske officerer. Han er ham, der leder dem. Han får så at vide, så får de at vide, at for nu af skal de have lukket gardinerne ned. Man må ikke, før de når den kinesiske grænse, flere tusind kilometer væk, åbne for skodderne igen. Gardinerne skal rulles ned. Det gør de så. Så går der en dags tid, så kommer der en russisk general ind, og så spørger han, hvorfor fanden de har rullet gardinerne ned. Så siger jeg, hvad er det fået overfor for? Og han er russisk general, og min svigerfar, han havde selvfølgelig deltaget i den store fædrelandskrig. Så de finder jo lige pludselig ud af, at de egentlig er gamle krigskammerater. Så inden der er gået 5 minutter, så er der vodka på bordet, og så ryger gardinerne op, ikke? Og så siger jeg, nu skal jeg fortælle jer, hvorfor I har fået ordre på at bruge gardinerne ned. Så prøv at kigge ud. Og så siger han, det var noget af det mest deprimerende, han havde set i sit liv. Det var, jeg så bare den ene fabrik efter den anden, som udspydede den ene mere rædselsfulde farverøg, end den gul, blå, grøn og rød.
Og så spurgte jeg, hvad i alverden er det for noget? Det er det, alle vores penge går til i Sovjetunionen. Det er våbenindustri. Her laver de ikke andet end våben. Alle mulige slags våben. Kemiske våben, atomvåben, alle mulige slags våben. Og jeg har tit tænkt på, der er sgu nok ikke nogen, der har ryddet op. Så der ligger en eller anden tænkende miljøbombe på den anden side af Uralbjergene med alt det der waste, som de har med. Så det var lidt forstemmende at se det, fordi så begynder han for første gang i sit liv at tænke, hvad er det egentlig for noget, det her kommunisme? Så kommer han til den kinesiske grænse. Og kineserne er decideret uvenlige, det er jo der, hvor Mali er midt under det store spring fremad. Der er faktisk totalt hungersnød i Kina. Det bliver skjult. Så igen bliver gardinerne rullet ned, de bliver sat i en specielt pumperet vogn, og så bliver de kørt igennem Kina, til de når den vietnamesiske grænse. Og så sagde han, hvis der er nogen, der troede, at forholdet mellem vietnameser og kineser var godt, så skulle de bare opleve den, hvad der skete på den grænse. Kineserne, de behandlede simpelthen de her vietnameser, som de var et rene lort. De var fuldstændig hysteriske. Alt skulle undersøges. Selvom de var gode kommunister, så blev de også undersøgt. Alt blev undersøgt. Så fik de lov til at komme ind i Vietnam. Og så tilbragte han, som han sagde, næsten et år i Vietnam. Og det første, han fik at vide, det var, at man skulle ikke drikke vand. Fordi så ville man få den der amøbe. Og den her amøbe, den anbragte sig i ens lever. Med det resultat, at leveren blev ødelagt. Og når leveren er ødelagt, så kan man jo fjerne sin giftstoffer. Så da han kommer til Saigon, så møder han en franskmænd er der jo stadigvæk. Amerikanerne er lige begyndt at komme. Så møder han det i 55. Så møder han en fransk oberst, og den her franske oberst siger, du skal passe på drikkevand. Du må under ingen omstændighed drikke vand, men du kan jo komme til det alligevel, fordi man skylder grøntsager. Så det du skal gøre, det er, hver morgen skal du starte, inden du overhovedet foretager du noget som helst, tager du et vandglas, fylder det med ægte fransk kom. Ja, det kan jeg bare høre. De fremstil pastorer, der kommer derovre. Og så drikker du det. Før du overhovedet spiser noget. Det gør du også, når du spiser frokost, og det gør du også, inden du går i seng. Så får du ikke den der amøbe. Det kan godt være, at du på længere sigt får dårlig lever, men altså, og min svigerfar jo, som i 3 år på Østfronten havde levet af cigaretter og vodka, synes det var næsten som at komme i paradis. For min svigermor havde det sådan, at hendes vodkaglas blev mindre og mindre. Da krigen sluttede, var vodkaglassene så store, da jeg lærte min svigerfar at kende, var vodkaglassene så store. Så han havde det rigtig godt. Men det han sagde, og det han fortalte i den aften og nat, det var, der var kun gået 14 dage. Så fandt de ud af, at deres mission var fuldstændig simpel. Fordi alle snød hele tiden. I aftalen var der også, at der ikke måtte komme våben ind. Han sagde, at det var sådan, når de skulle flyve i helikopter, så fik de at vide, at de ikke lige skulle flyve over det område, men over et andet område. Og det var typisk nogle havnebyer, de skulle flyve. Og så sagde han, hvad lå der ude i havnen? Amerikanske skibe, som ofte havde et andet flag, men man vidste jo godt. Og der kom nogle store kasser i land. Når man kom op på den anden side, den 17. breddegrad, så var det russiske og kubanske og sådan nogle andre skibe, der lå. Der kom nogle store kasser ind i land. Så alle overtrådte reglerne fra dag 1. Og det var faktisk ret ubehageligt, fordi man vidste jo, at det her ville ende med én ting, nemlig at krigen ville fortsætte lige så snart. En af parterne så en chance for det. Man sagde, hvad man så ellers skal sige om landet, det var, at det var et fantastisk smukt land. Han har aldrig været ude for nogen mennesker, der var så flinke. Men som han sagde, han var heldig, fordi han var som delegationsleder, var han i Saigon, altså den sydlige del af Vietnam. Og hvis I kan se det også på billederne, der har det rimelig godt. Folk går pænt klædt og alt muligt andet, og med noget glimrende og alt muligt andet. Den ene af de 2 officerer, han havde med, han blev anbragt i Nordvietnams hovedstad Hanoi. Og der var intet. Selv lokummerne havde franskmændene taget med, da de tog af, så blev de forlod Nordvietnam. Så hvis man skulle på WC, så var det et hul i jorden. Selv på det fineste hotel i Hanoi. De havde taget alle vandinstallationerne op, så man altså blev nødt til at samle regnvand og sådan noget op, hvis man skulle have noget vand. Hvad ender det selvfølgelig med? Ham, der er i Hanoi, han får. Han er
I kan se på et tidspunkt, der står han sammen med 2 andre polske officerer. Ham til den ene af dem, den mørke af dem. Det er ham, der får denne her. Han bliver syg og fløjet til Polen og dør. Så det var nærmest livsfarligt at opholde sig i den nordlige del af landet. Men altså, hans faste overbevisning, da han tog derfra, efter at være der et år, det var, at det her, det starter forfra. Og hvem tror I, han så, der kom flere og flere af? Franskmændene var på vej ud. Hver gang der var en franskmand, der var forsvundet, hvad kom der så? Så kom der amerikanere. I kvarterer, hvor han havde været væk måske en måned op nordpå, i et bestemt kvarter, hvor der kun boede franske familier, der var det nu pludselig amerikanske familier. Og der var lige pludselig dollars overalt. Og når han skulle ned på markedet og handlede, hvad var der så sket med priserne? Jeg tror, det sker med priserne, når der pludselig vælter ind med amerikanske dollars og amerikanske varer. Ja, der var en gigantisk inflation. Og så sagde han, så var der flygtninge overalt. Så det var hans. Og så var han selvfølgelig oppe med Jean Pou, hvor han der generalen viste om det. Men nu skal jeg lade jeres ører hvile. Nu har jeg vist hørt. Nå, men i hvert fald. I kan glæde jer til at komme over og se denne uge. Ja, hvis der er nogle spørgsmål, må I endelig spørge. Det har ikke rigtig noget med det her at gøre, men hvordan kom dine svigerforældre til Danmark? Jo, der skete jo det. Hvorfor han blev nødt til at tage hjem i 56? Det var simpelthen på grund af, der var økonomiske problemer i Polen, og som sædvanligt var det jøderne, der fik skylden. Og da min svigermor var jøde, så var der flere jøder, der var blevet slået ihjel, og der var blevet angrebet. Det, der så var sket, det var, at nogle af de soldater, han havde gjort tjeneste med Østfronten, da de hørte det, de boede ellers i det sydlige del af Polen og var bevømt. Da de hørte det, så tager de op til Warszawa og stiller sig på vagt udenfor. Hun boede i en stuelejlighed. Og stiller sig på vagt udenfor hendes vindue, hvor hun jo boede sammen med de der 2 små piger. Ikke? Så hun bad ham simpelthen om at komme hjem, fordi hun var bange. Så, men så sker det, at tingene falder til ro igen. Men i 1968, da økonomien igen går helvede til i Polen, hvem får så skylden? Ja, så fra den ene dag til den anden, der får min hustru, min søster, hendes mor, hendes far at vide, at de godt kan forlade landet. Og hendes far, han er faktisk direktør for en stor fabrik, og moren har en god stilling i et ministerium, og de 2 døtre læser til ingeniør på universitetet. Men det er sådan, altså de siger, den første måde, de egentlig får at vide for, at det er alvor, det er pludselig bankerne på deres dør. De boede i en udmærket lejlighed efter polske forhold. Og så åbner min svigermor døren, og så står der 4 mennesker udenfor, 2 par, 2 mænd og 2 kvinder. Og hun kender dem overhovedet ikke, og så spørger hun, ja, hvad de vil, og så ja, de kommer for at kigge på lejligheden. Lejligheden, så ja, for vi har fået at vide, at vi skal flytte ind her. En af de lejligheder, vi kan få. Nå, siger hun så. Hvornår? Ja, næste måned. Så på den måde fik de at vide, at lejligheden havde de i hvert fald ikke mere. Og så kommer de hen på deres arbejde, så får de at vide, at at arbejde har de altså heller ikke, men de bliver afskediget. Min hustru kommer på universitetet, og pludselig alle hendes kammerater, som hun har kendt i og vokset op sammen med og alt muligt andet, altså dem, der ikke er jøder, de begynder pludselig at beskylde hende for at være CIA-agent og muligt andet. Hun er fuldstændig lamslået, og hun kan simpelthen ikke fortsætte sine studier. De får ikke lov til det, de får at vide, at de kan ikke gå der med. Og så siger de tog sig til Israel, men det ville de ikke, de ville hellere nordpå. Så først tog hendes søster, som var færdig med sin uddannelse, hun tog til Danmark med sin mand, som er polak, men som var læge, så de fik arbejde med det samme. Og så kom min hustru, og hun var så startet på DTU. Forfra så skiftede hun fra at være maskiningeniør til at være kemiingeniør, fordi kemi har den fordel, at det er jo internationalt. Altså prøv at forestille jer, at I som dansker skulle ned på et polsk DTU, og så begynder at læse til ingeniør. Hun forstod ikke en dyt dansk, da hun kom.
Men hun var den eneste på det kollegie, hvor jeg mødte hende, som tog sin eksamen til tid. Alle danskerne var forsinket 1 til 2 år. Så hun kommer altså efter. Men det korte og det lange, det var, at som de sidste, der forlader det, det er så min svigerfar. Og han får så arbejde på et bibliotek, den her tidligere meget højstående person. Og hans kone får så invalidpension. Men lever så han dør så, han er 81. Men det var meget interessant, at min hustru, Janine, da hun skulle ansættes i forsvaret, hvor hun er ansat nu, der gik der næsten et halvt år, hun blev headhunted, der kom en og spurgte, om hun ikke ville have en stilling. Han havde lavet en stilling til hende. Men der gik et halvt år fra, hun fik at vide, at hun kunne få den stilling, til han kunne komme. Han kom næsten hver måned og sagde, jamen du skal nok få stilling, du skal nok få stilling. Og hun havde et andet arbejde, og ville søge tredje arbejde. Det var fordi, hun skulle sikkerhedsgodkendes. Og den danske efterretningstjeneste kendte udmærket godt den svigerfar. For han havde jo været en af de helt højstående. Så først skulle man tjekke faren, om han nu var, eller om han var sådan en sovjetisk mudvarp, eller sådan noget, som spionerede for russerne eller noget af det. Og hans datter måske også gjorde det. Det er meget bekendt, der hun altså ikke. Så hun har nu været der i 25 år. Og hun er i hvert fald så sikkerhedsgodkendt. Det er sådan det sidste her. At, da vi var i USA, har I hørt om Pentagon? Ja. Den største kontorbygning i verden. Og man kan faktisk se den, når man står ved Lincoln Memorial, så kan man se over på den anden side af Potomac-floden. Der ligger der en kæmpe hvid bygning, og det er, Pentagon. Der blev hun så inviteret ind, og der fik jeg lov til at gå med. Og vi var så en lille udsøgt gruppe, og så blev vi så vist rundt i Pentagon. Og det var så en af de der, mærkeligt nok en amerikansk marineløjtnant i sit stiveste pus. Og så gik vi af de der lange gange, hvor han så fortalte, hvor vi kunne se det ene, og vi kunne se det andet. Og han gik sådan baglæns, fordi han skulle være sikker på, at vi nu ikke løb nogen steder hen, hvor vi ikke skulle løbe. Blandt andet, og det var altså meget skægt for mig, fordi der var så småt begyndt at have den bog i tanken. Blandt andet kom vi op på den gang, hvor den amerikanske forsvarsminister, den amerikanske generalstabschef, generalerne fra de forskellige værn, de havde kontorer, de ligger alle sammen ved siden af hinanden. Og dørene var åbne. Så jeg kunne gå lige ind der, hvor McNamara var gået ud af en under hele Vietnamkrigen. Og stå og kigge på hans skrivebord. Og se, det var fuldstændig som taget med en film. Med det amerikanske flag og den amerikanske ørn, der skal komme efter. Og så, til allersidst, så kommer vi til sådan et museum, hvor man blandt andet ser nogle revolver, en amerikansk general Patton havde og så videre. Og så spørger den her marineløjtnant, de her amerikanere, om de ved, hvor mange 5-stjernede amerikanske generaler, der har været. I Amerika har man ikke titler, der man har. Hvis man er brigadegeneral, har man 1 stjerne, og hvis man er rigtig general, så har man 4 stjerner. Men hvis man er det, der svarer til feltmarskal, så har man 5 stjerner. Og så sagde han, at der var 4. Og så om de kunne nævne navne på dem, nu skal jeg lige glæde mig. Fordi det kunne de ikke, det kunne jeg. Og så fik jeg i belønning, og det er lidt trist, men jeg fik den flotteste kuglepen, jeg nogensinde har fået. Det var faktisk det amerikanske flag. Der var alle stjernerne for oven, og så alle for nede, og så var den der, man sætter den fast i, den var helt forgyldt, og det var den amerikanske ørn. Det er den flotteste kuglepen, jeg nogensinde har haft, og den havde stor affektionsværdi. Ikke? Første gang jeg skulle prøve den og skrive, så knækkede det. Og det siger et eller andet om et eller andet. Det er måske det oversættelse til amerikansk har Vietnamkrigen. Det er ikke særlig gode, men det ser godt ud. Skal vi stoppe med den med der er flere, der har? Okay, fint nok. Det var godt. Ja, så var jeg lige